Der er kvalifikation til anden sidste afdeling af verdensmesterskabet i Formel 1, som køres i Austin, Texas i USA. Vi er med lige om lidt. Og så er der masser af spændende boksning i vente, når blandt andet Patrick Nielsen og hans bror Miki, de skal i ringen i aften. Vi byder til Nordic Fight Night kl. 21. Så er der godt nyt til alle Unibet'ere. Unibet Casino er kommet på mobilen. Nu kan du prøve lykken på de mange populære casinospil, mens du er på farten. Og husk, du slipper for NemID, når du spiller på mobilen. Så find mere hos Unibet og spil casino på mobilen. Nick og Jay har lavet et helt nyt album med stærke, personlige og storslåede popsange. Finder United og Ocean of You samt alle de nye danske hits på albumet United fra Nick & Jay. Ude nu på CD som download og stream. Højt på træets grønne top stråler julepynten. Kan man få et fløjtende godt juletilbud og spare 1200 på en iPhone 5S eller iPhone 5C? Kan man spare 4800, når man køber to? Køb flere og spar mere og få også Spotify, mobilforsikring og Danmarks bedste 4G-netværk med under træet. Følg din nysgerrighed. Sjanne! Sjanne! Nu kommer en lige til reklameren. Det der var altid et eller andet fjols, der kommer helt galt af sted. Og du kan vente med at betale til påske. Hvor helvede er alt det sjove henne? Ej, det ser godt ud, Luffe. Måske jeg skulle slå til. Ah, for helvede, Sjanne! Ah, du sure julefred, nu er jeg mig! Ah, den ser fast! Ah. Hos Lise kan du få de fedeste julegaver og vente med at betale til påske. For eksempel et GoPro-kamera, en Braun el-tandbørste eller en Nespresso-maskine. Ring til Peter på 8x8 lige nu. Nogle ser problemer, mens andre ser muligheder. Nogle ser et land i krise, mens andre ser et land med potentiale. Vi er ASE, en A-kasse, der tror på Danmarks potentiale. Derfor har vi startet et projekt, der skal få os alle sammen til at se muligheder frem for begrænsninger. Det sker ikke fra den ene dag til den anden, men vi skal jo starte et sted. Du kan starte på projektpotentiale.dk. We'll be safe and sound. Reach for me. Reach for me. I can't wait another day without you. Take me to higher ground. We'll be safe and sound. Reach for me. Vi har indført noget nyt i dag. Det hedder alt inkluderet. Så det vil sige, at de får kaffe, vand og avis med på turen. Åh, hvor fedt. Ja. Det koster lige 387 per mand. Hvad? Ja. Det er sådan et koncept, vi kører med i dag. Det hedder alt inkluderet. Og det gælder alle. Jeg forstår det. Jeg er heller ikke med. Det er et nyt koncept. Det hedder alt inkluderet. Det er ligesom alle de andre selskaber, ikke? Ja. Spiller godt videre. Og der kommer der mål! Ja! Det er præcis
Skru op for underholdningen og skru ned for rungene. Med Viasat får du 22 danske tv-kanaler til en fast lav månedspris på 199 kroner. Se mere på viasat.dk. Bauhaus, altid meget mere at komme efter. For eksempel super ombygningspris på 10 eller 11 kilos gasflaske, kun 179. Eller en intelligent Danfoss Living Eco-termostat, kun 249. Se også vores nye online-kataloger på Bauhaus.dk. Bauhaus, Danmarks største udvalg med prisgaranti. Ah, hvor den lækker, hva'? Åh, hvor er det klamt, mand. Det er jo fandme frakt, det der. God røv. Hos EU Vente vil vi gerne høre din mening, og du får endda penge for det. Det ligner jo lort. Se og vurdere reklamefilm og deltage i konkurrencen om 100 biopakker. Tilmeld dig nu på pengefordinmening.dk. Download Just Eats mobil-app nu og giv sulten fingeren. Hvordan kan en bils design få en køretur til at føles sådan her? Gør rattet mindre, hæv instrumenterne en smule og fjern alt det overflødige. Resten er ren og skær nydelse. Glæd dig til at opleve den helt nye Peugeot 308. Intropris fra under 200.000. Book en prøvetur på 308.dk. Respekt, ære og store følelser er på spil. Patrick Nielsen vender hjem til Albertslund for at forsvare titlen. Bror Miki skal også i ringen. Se Nordic Fight Night lørdag fra kl. 21. Direkte på TV3 Plus og via Play.dk. Sebastian Vettel er verdensmester i Formel 1 2013. Han er ikke bare en suveræn, men også en absolut værdig verdensmester. Men der er stadig heftig kamp om de to andenpladser, både i konstruktørverdensmesterskabet og i det individuelle. Se Ferrari kæmpe mod Mercedes Grand Prix og Lotus. Det amerikanske Grand Prix direkte fra Austin, Texas. Det er i morgen fra kl. 19 på TV3 Plus og via Play.dk. Zlatan eller Ronaldo? Sverige eller Portugal? VM-playoff om adgang til slutrunden til sommer. Hvem skal videre? Se kampen Sverige-Portugal tirsdag direkte på TV3 Plus og via Play.dk. We don't have Richard Hammond with us. I'm afraid he can't come here because he still believes that everything in Australia will be upside down. Spin alt du kan. Top Gear er taget til Sydney. That's the warm-up routine. You can see it on the internet. Go! I think we've just proved that Jeremy's a better Australian thing. Top Gear. Nyt afsnit torsdag kl. 20 på TV3 Plus. Larry har et problem. Look, all I'm trying to do is change my pension to my kids. Chuck er løsningen. Domestic partnership. We're not gay. Ooh, I'd like to talk to you about your domestic partnership. You're a legitimate gay couple, right? We're big time fruits. And have a great day. We will. I now pronounce you Chuck and Larry. Mandag kl. 21 på TV3 Plus. November på TV3 Plus. Både skæg og ballade. Thanks. Men mest skæg. Hallelujah. Press chick, I'm in a press people bond. Kim said them a friend on them. From the style is the bomb. The bomb, the dang, the dang. Vi har kun det skæg, vi selv laver. If we want to hear you talk, I will shove my arm up your ass and work your mouth like a puppet. You hear me? November på TV3 Plus. Browns og Bengals kæmper søndag om herredømmet i Ohio og i AFC North. Derefter er 49ers tilbage i Superdome, hvor de tabte Super Bowl i februar. Denne gang er det mod hjemmeholdet Saints til shootout mellem Breeze og Kaepernick. That's what I'm talking about. Søndagens sidste kamp er også den største. NFL's bedste defensiv møder NFL's bedste offensiv, når ubesejrede Chiefs er på besøg hos Broncos.
i NFL direkte på TV3 Sport 1, TV3 Plus og Viaplay.dk. Over på TV3 kan du kaste over lørdagsfilmen, der er både spænding og action med Vin Diesel i Fast and the Furious kl. 20. På Puls starter Oscar-belønnet drama med Julia Roberts i rollen som Erin Brockovich, der også kl. 20. Her på TV3 Plus starter lige nu kvalifikation i Formel 1.